huske at like alle mine filmer på YouTube med museet Ratatilla Tilda, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort. Lige med det samme, når I får tid til det. Prøv at se, at for at være med, så skal du bare kunne løfte fire kufferter i strakt arm over hovedet.